Bevis for andengradsligninger af Julie og Karoline. Vi skal lave en løsning af andengradsligningen på sætning 10-10, hvor ligningen hedder ax i anden plus bx plus c er lig med 0. For at isolere x har vi fundet ud af, at man kan starte med at sætte gangen 4a på hver side af lighedstegnet, og derefter gangen ind i parentesen, som er vores ligning. Så vil sætningen se ud, som den gør i anden linje. Derefter kan vi sætte plus b i anden minus 4ac ind på hver side af lighedstegnet. Så vil den se således ud, som den gør i tredje sætning. Derefter vil 4ac gå ud med hinanden, da der står plus 4ac minus 4ac. Derefter så har vi så ligningen 4a i anden x i anden plus 4abx plus b i anden er lige med b i anden minus 4ac. Der vedtager vi, at b i anden minus 4ac, som står på højre side af lighedstegningen, er lige med diskriminanten, som går under betegnelsen d. Derfor kan vi videre i vores ligning skrive 4a i anden x i anden plus 4abx plus b i anden er lige med d. Videre for at isolere x, tager vi kvadratrodet, eller sætter vi det ind i kvadratsætning 1, så vi får parentes 2ax plus b parentes i anden er lige med d, altså diskriminanten. For videre at isolere x, skal vi have vores potens væk, så derfor så tager vi kvadratroden på begge sider af lighedstegnet, så vi tager kvadratroden af parentes 2ax plus b i anden, og vi tager kvadratroden af d. Vi skal huske, når vi tager kvadratroden af diskriminanten, at vi skal skrive plus minus foran, for at undgå, eller for at sikre, at vi får to resultater, som ikke er uafhængige af, at minus og minus kan give plus. Hvis vi tager et eksempel, så kan vi se, at minus 1 gange minus 1, det giver det samme som 1 gange 1 gør, fordi minus gange minus giver plus. Så efter vi har fået taget kvadratroden af vores kvadratsætning 1, og vi har taget kvadratroden af diskriminanten, så har vi så sætningen, der hedder 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden af d. Videre for at isolere x gør vi så, at vi trækker b fra på begge sider, så vi har 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Og for at isolere x fuldstændig, så dividerer vi med 2a på begge sider, så vi ender med den endelige, hvor vi har isoleret x, som hedder x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d, divideret med 2a. For at bevise, at når vi har, når diskriminanten er under 0, altså minus, at der ingen løsninger er, kan vi se ved, at hvis diskriminanten er i minustal, og vi skal tage kvadratroden af diskriminanten, derved skal tage kvadratroden af en minustal, kan vi ikke det, da man ikke kan tage kvadratroden af et minustal. Derfor er der ingen løsninger. Hvis diskriminanten er over 1, altså i plus, vil der være to løsninger, da man vil have en løsning både med plus kvadratroden af diskriminanten og en løsning med minus kvadratroden af diskriminanten, og derved to resultater. Hvis diskriminanten er 0, vil man kunne fjerne alt på højre side af minus b, da kvadratroden af 0 er 0, og plus minus 0 giver 0. Så derved vil det bare hedde x er lige med minus b divideret i 2a, og vi vil have en løsning.